Det her køleskab vil helt klart pryde dit køkken. Det er fleksibelt med sine franske døre, hvilket betyder, at du aldrig slipper varme ind i køleskabet, selvom du er i tvivl om, hvad du egentlig har lyst til. Og kommer du hjem og trænger til et iskoldt glas juice, så har den en ekstra smart låge på fronten til højre, hvor du undgår at åbne og lukke hele døren. Som en ekstra bonus vil du også spare lidt strøm ved at udnytte den her smarte løsning. Den har et diskret og lækkert design, som vil gøre sig godt i et moderne skandinavisk hjem, hvor der er tænkt på detaljen. Du får masser af plads i skabet her. Du får faktisk plads til hele 34 indkøbsposer med mad. Så der er altså rigeligt med plads til at fylde skabet op, hvis du skal holde en stor fest. Og står du pludselig og har fyldt hele køledelen op og mangler plads til drikkevarerne, så får du Bekos multizonerum. Her kan du lave fryseren til højre om til køleskab, blot ved at indstille på det på displayet på fronten. Og takket være Bekos Active Fresh Blue Light-teknologi forlænger den holdbarheden af dine madvarer. De to øverste skuffer er kontinuerligt 0 grader, så de er perfekt til at opbevare kød og ost, så de bevarer den naturlige smag og næringsstoffer. Og har du hang til ost eller andre madvarer, der har tendens til at frigive lugt, så har den et aktivt koldfilter og en såkaldt ioniseringsenhed, som fjerner uønsket lugt og bakterier. Den har simpelthen en antibakteriel virkning. På den måde holder dine madvarer sig også friskere i længere tid. Og så kan du glæde dig over, at skabet har no frost, så du aldrig igen skal afrime fryseren. Derudover har skabet en lækker LED-belysning, som giver dig et rigtig godt overblik over dine madvarer og selv på den nederste hylde. I køledelen har du tre hylder, som selvfølgelig kan justeres i højden, så du selv kan få indrettet dit skab til dit behov. Den øverste hylde er todelt, så du kan placere dem forskudt og kan få plads til lidt højere ting. I bunden finder du som nævnt skufferne. De to øverste er det, man kalder nulzoneskuffer, og de to nederste er designet til en perfekt opbevaring af frugt og grønt. Både ferskvarer og grøntsager behøver en korrekt temperatur og luftfugtighed for at holde sig længere. Og det får du altså med de her smarte skuffer. Som en ekstra bonus så har det her skab også et direkte vandtilførsel, så du altid har iskoldt vand lige ved hånden. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.